Spanske æbler smager godt. Men de danske smager bedre. Så udleder du ikke så meget CO2, og så forbliver Holland tørt og godt. Frau Christiansen, wie Äpfel, denn sie lebt in Deutschland mit ihren Hunden. Sie mag Äpfel, wie Deutschäpfel, sie kauft die Deutschen Äpfel. Man udleder meget CO2, hvis man fragter æble fra Spanien til Danmark. Når herr Madsen og fru Madsen handler ind, skal de købe danske æbler.